Erfa Inventar har Danmarks bedste priser på butiksreoler. Vi leverer til en lang række detailbutikker, tøjbutikker, dagligvarebutikker og mange andre brancher. Vi har flere tusind kvadratmeter lager med reoler, altid klar til levering. Du kan selv måle op og montere, eller vi kan stå for det. Valget er dit. Vi giver dig Danmarks bedste service, lige meget hvad du vælger. Tag et kig på erfainventar.dk. Du bliver overrasket over, hvor billigt det kan gøres.